Hallo alle sammen og hjertelig velkommen til den her vlog. Det her er en meget, meget længe ventet Norge vlog part 2. Der har lige været lidt ting undervejs og sådan noget, der gør, at den altså først kommer op nu. Så den video har jeg altså endelig klar til jer. Men inden den lige går i gang, så vil jeg altså lige dele et lille haul med jer. Jeg har nemlig modtaget den her pakke fra Lounge. Så der ligger noget virkelig, virkelig pænt undertøj her i, som jeg altså lige vil vise jer, inden videoen går i gang. Så det vil altså sige, at den her video, den er præsenteret og betalt alle Lounge. Så lige nu der har Lounge Underwear altså 7 års fødselsdag, og derfor så har de et kæmpe stort fødselsdagsudsalg kørende inde på deres hjemmeside. I kan altså spare op til 60%, og jeg skal nok dele et link, som I kan bruge ned i beskrivelsesboksen til at hoppe direkte derind. Så det her sale, det har altså været i gang siden den 21. marts, og de har ikke sat nogen slutdato på, så det er altså bare med at shoppe, mens I kan, og mens jeres størrelse er på lager. Men jeg har altså modtaget en lille pakke her, og jeg har selvfølgelig sneak peeket lidt inde i den. Så nu vil jeg altså åbne de her pakker og dele med jer, hvad jeg har fået bestilt hjem. Først og fremmest så kan vi altså lige starte med noget, jeg har på. Jeg har nemlig bestilt nogle bukser hjem. Der er nemlig det her sådan mega lækre joggingtøj. Så der har jeg altså bestilt de her bukser. De går sådan ind hernede for neden. Og så er der altså også den her elastik heroppe i taljen. Der er lommer her i begge sider. Og så har den den her farve. Jeg tror, den hedder Stone, den her farve. Så det er altså bare et par mega nice joggingbukser. Jeg elsker, at sådan den her elastik heroppe for oven er sådan lidt stor, lidt fluffy i det. Jeg ved ikke, om I sådan kunne fornemme det. Men den sidder altså bare virkelig, virkelig pænt her på kroppen. Og så indunder, der har jeg altså sådan en top her på, der lige hører til. Nu har jeg bare lige taget en t-shirt på her udover, men ellers ville jeg sagtens kunne rende rundt i det her herhjemme, eller med en cardigan over, eller et eller andet. Men den ser altså sådan her ud, mega, mega fin. Har sådan lidt den her firkantet udskæring, og så herom på ryggen, der står der Lounge sådan op for oven i også sådan en beige farve. Og ellers så har jeg selvfølgelig bestilt en masse undertøj. Det er så pænt. Så først og fremmest, så kan vi tage det her sæt. Jeg har bestilt i lidt forskellige farver. Og det første, vi har her, det er altså den grønne, og jeg synes, den her farve er så flot. Jeg tænker lige, at jeg kommer til at skrive navnene på de forskellige her på skærmen, så kan I i hvert fald nemt hoppe ind på hjemmesiden og finde dem. Jeg kommer også lige til at sætte et billede ind her ved siden af, hvor I kan se modellen inden for hjemmesiden, hvordan de har den på, så I lige sådan kan fornemme, hvordan den sidder og sådan noget. Men det er altså den her, der står Lounge hernede i båndet, og så er det altså med bøjle den her, og den her, den sidder altså ret flot på mig. Nu har jeg lige prøvet den her, men den her model kan jeg altså ret godt lide. Så det er altså overdelen, og så skal vi selvfølgelig også lige se underdelen hertil. Man kan også sagtens bestille hver for sig, men man kan altså også bestille som et sæt, hvilket jeg klart synes er det flotteste, når man har sådan et matchende sæt her på. Så de ser altså sådan her ud, virkelig, virkelig pæne også, og matcher jo som sagt til overdelen her. Det var det grønne sæt, så har jeg også bestilt et hvidt sæt. Så den her, den hedder Royal Balcony Bra. Og den her, den er også sagt i hvid, men der er altså et hav af farver derinde i de forskellige styles. Så den her, den ser altså sådan her ud, har det her lille V her foran. Og så står der altså også Lounge hernede i båndet nederst. Dertil har vi selvfølgelig også et par trusser her, som matcher til. Så det er altså bare det her virkelig, virkelig fine sæt. Og så en anden ting, jeg også godt kan lide inde hos Lounge, det er altså, at deres modeller er sådan ret forskellige. Der er heller ikke blevet skjult streg mærker eller noget i den dur, og det synes jeg altså virkelig er en nice ting, at de bruger alle mulige forskellige former og størrelser, så man ligesom måske selv kan spejle sig lidt i det. De har forresten også sådan en size guide derinde, hvis det er, at man er i tvivl om sin størrelse, så kan man altså lige sådan svare på et par spørgsmål, og så sådan hjælper den dig til at guide til, hvilken størrelse du skal købe det i. Men det næste, vi har her, det er altså et rødt sæt, og den her hedder Vogue Balcony Bra. Som sagt, så er den her altså rød. Jeg hørte faktisk lige et lille tip her forleden, at hvis man bruger rødt undertøj inde under lystøj, så for eksempel endda hvide bukser, tror jeg, jeg skal altså lige selv teste. Men det kan man altså se mindre igennem, hvis nu tøjet er lidt gennemsigtigt, end for eksempel hvid. Det synes jeg altså er ret vildt, at rød, det sådan blender mere ind, åbenbart. Så nu har jeg i hvert fald et rødt sæt undertøj her, hvis det er, jeg skal have noget hvidt eller sådan noget på, hvor man ikke skal kunne se igennem. Den næste farve her er så flot. Det er nemlig gult. Den her, den hedder Lemon Balcony Bra. Og den ser altså sådan her ud. Også virkelig, virkelig flot. Det er lidt sådan nogle blomsteragtige, der er i blonden her. Når man går ind og sådan skal vælge en BH, så sådan nede under, der kan man altså vælge, om man vil have en underdel, der passer til, og hvilken størrelse man så vil have den i. Virkelig, virkelig smart, og så kan man ligesom lægge det i kurven sammen. Nu har vi lige det sidste sæt, og det er selvfølgelig et sort sæt. Det bliver jeg også lige nødt til at have. Man kan altså også få mange af de andre sæt her i sort, hvis man er mere til bare at holde det til ja, sådan en neutral farve. Og den her, den hedder så Black Balcony Bra. Og jeg tror, jo, det her, det er faktisk den samme som den gule der, bare i sort. Så også virkelig, virkelig pæn. Og igen med det her Lounge hernede.
rundt i elastikken, så er der i hvert fald et lille sort sæt her også. Men det var altså lige det sidste sæt undertøj, så har vi jo selvfølgelig natsættet, som jeg lige vil vise. Det er sådan et stribet satin pyjamas sæt, og det kommer også i den flotteste beige farve. Jeg havde virkelig svært ved at vælge, om jeg skulle tage den her hvide farve, jeg tror de kalder den for pearl, eller om jeg skulle tage den anden. Simpelthen så lækkert, og så er der en lille lomme heroppe for oven, hvor der altså også sidder et lille mærke, hvor der står lounge. Og dertil, der har jeg altså valgt en underdel også. Det her, det er simpelthen et par shorts, som matcher. Og så er der sådan den her lille detalje med knapperne heroppe for oven, og så det her brede elastikbånd, hvor der står lounge her, som sådan en firkant. Også virkelig, virkelig pæne, sådan lidt boxershorts-agtigt. Men det var altså det hele, jeg lige havde at vise jer her i mit lille haul. Der er jo som sagt op til 60% rabat inde på hele hjemmesiden, og jeg skal nok lige linke den til jer nede i beskrivelsesboksen, så kan jeg jo ind og tjekke det hele ud. Men nu tænker jeg simpelthen ikke, at jeg vil sidde her og snakke mere. Nu skal vi egentlig bare se og komme i gang med vloggen fra Norge. Godmorgen alle sammen og hjertelig velkommen til den her vlog. Vi befinder os lige nu i Bergen i Norge. Vil du også lige op og sige hej? Okay, okay. Kom skat. Ui, så kan du sige hej. Har du stadig godt? Det er kameraet. Ja, det er kameraet. Nå, men vi er vågnet op her i Bergen, og det er vores anden dag her. Vores første sådan hele dag. Og jeg tænkte sådan set, at jeg ville vlogge i dag. Det bliver nok også den sidste vlog herfra. Så jeg håber, I har lyst til at følge med. Og hvis ikke I så vloggen før det her, så kan I jo lige hoppe ned og se den. Jeg skal også nok lige prøve at linke den op i et kort her, så I kan hoppe op og se, hvordan vores rejsedag så ud. Men i dag, der står den altså på, at vi skal ned i byen og lige udforske lidt og kigge i nogle butikker. Og så skal vi lige finde ud af, hvad der skal ske her i eftermiddag, fordi vi er jo heroppe for at besøge min storebror og hans familie. Så dem skal vi altså se senere i dag. Men nu skal vi egentlig sådan set ned og spise noget morgenmad. Vi er mega sultne. Jeg har været op i 1,5 til 2 timer nu. Så vi venter sådan set bare på, at Simon han er klar. Alma og jeg, vi er max klar til at komme ned og få lidt at spise. Og vildt, den her vlog, siger jeg også, den er kraftig. Der står spikes, spike i den. Jeg tog nærmest ingenting på, og mit hår er bare fuldstændig sådan. God. Så har jeg fundet en lille morgenmadstallerken til Alma med alt muligt forskelligt, så hun kan sidde og spise. Og det var bare klar, skat. Så er det altså morgenmad. Der er der morgenmad. Jeg har også lige lavet mig en lille tallerken og fundet noget kaffe og juice og sådan nogle ingefær shots, og det er det æble mango shot. Den er du også. Så var det en af dem her? Ja, du må gerne tage det. Jeg er så mega sulten, så jeg glæder mig godt nok til at spise. Skål. Skål. Det er mors kaffe. Så skal vi fange en elevator. Hvem er det derinde i spejlet? Så, hvor kommer den? Den kommer der. Så fik vi altså spist morgenmad, og nu tager vi lige retur op på værelset. Klokken den er 09:28, og jeg skal lige op og krølle mit hår. Alma skal også lige pakkes ind og sættes i autostolen. Og så skal vi altså ud og udforske byen. Så er autostolen? Jeg mener klapvognen selvfølgelig. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre med det her hår. Jeg føler bare, at jeg laver noget. Ej. Det blev ikke særlig pænt. Ej, det blev virkelig ikke pænt. Jeg føler bare, at jeg vil lave sådan noget let krøllagtigt, men det blev jo ikke godt. Okay, jeg droppede simpelthen og krølle mit hår, så nu er det bare sådan her. Men nu er vi lige gået i gang med at give Alma lidt overtøj på. Hun har fået ulddragt og hue på indtil videre. Og nogle små søde futter, så hun ikke fryser på sin tæer. Det er faktisk ikke så koldt her, som man måske går lige og tænker. Hvor mange grader er det? Er der nogen, der ved det egentlig? Det er minus 1 grader lige nu. Vi er kommet ud på gaden og prøver lige nu at finde vej, men det er så lidt svært åbenbart. Jeg tror, vi har den nu. Jeg har sådan set sat GPS'en til Newbie-butikken, og det er også dernede af H&M og alle de der ting ligger. Så jeg tænker sådan set bare, at vi skal derned og kigge lidt. Der er lige en lille gåtur på 13 minutter, siger den. Og det er sådan dejlig frisk hver dag, føler jeg. Solen skinner, så det er seriøst bare så skønt. Alma, hun er sådan set lige ved at falde i søvn. Hun er ret træt, så det passer ret fint med, hvis hun lige tager en lur nu her. Se lige en udsigt, seriøst. Hvor overvejer, så er der bare huse op og helt deroppe på toppen. Det er jo bare lige sådan et bjerg her midt i byen. Så er det sådan derovre, at alle butikkerne er sådan bag de der bygninger. Nå, men det her det er altså lige på vejen på vores gåtur. Vi er som sagt på vej dernede. Alma, hun er altså lige faldet i søvn herinde. Så tænker jeg lige, at den står på lidt power shopping, imens hun sover. Jeg tror simpelthen, at vi er kommet op til midtpunktet.
Det ser sådan her ud. Jeg er lidt usikker på det. Der er i hvert fald noget derovre, der hedder galleriet, som jeg har set på Google Maps. Og der skulle også være nogle gode ting. Og det tror jeg også, det derinde, at Newbie skulle ligge. I skal seriøst lige se sådan her. Prøv lige at overveje det op. Jeg føler slet ikke, bliver ordentligt vist på kamera. Det ser meget vildt ud i virkeligheden. Nå, men det er så der, hvor vi skal ind. Jeg tror, det er sådan et center med alle de her forskellige butikker. Så skal vi bare lige lokalisere, hvor Newbie ligger. Så kører vi. Det er på tredje etage. Ej, en flot månestenbutik det herinde. Ej, virkelig pænt her. Nå, men der kan vi da i hvert fald godt kigge lidt herinde. Jeg er lige inde i Newbie, og jeg har fundet en god bunke. Her skuffer i hvert fald ikke. Jeg har fundet alle mulige cute ting, og nu skal jeg lige se på, hvad jeg skal have med hjem. Selvom jeg tror, det bliver nok det hele. Og se lige den her lille cute badedragt med en lille sløjfe her bagpå. Den bliver hun altså nødt til at have her til sommer. Og jeg tager tingene i størrelse 86, så kan hun i hvert fald lige passe det sådan... Ikke lige nu, men herinde så længe, tænker jeg. Nå, men nu har jeg altså fundet det her. Ej, nu har jeg taget det meste i hvid, ikke også? Men jeg har lige taget noget gul. Noget gul. Det er lidt forårsagt det. Får vi lige købt nogle gode ting her? Trænger du pose på det? Ja, tak. Ja. Meget gerne. Så er der shoppet godt her. Sådan der. Tusind tak. Så er der altså en fyldt pose her. Og hende, der arbejder derinde, hun har boet i Danmark, så hun har åbenbart set min video. Det var virkelig hyggeligt. Ja. Og jeg tænkte, at så møder man bare en her i Bergen, som åbenbart ved, hvem jeg er. Det er godt nok vildt. Der føler jeg, at verden er lille. Hvad peger du på? Alma, hun er lige vågnet fra lur, og lige nu der render vi rundt ind i H&M. Vi skal godt nok lige snart have fundet et lille pitstop og have lidt at drikke, fordi vi er ret tørstige. Og måske vi også snart skal til at have lidt frokost. Ej, jeg har fundet lidt fine ting herinde, som jeg lige tænker, jeg skal prøve, for det er nogle bukser. Men ja, ellers render vi egentlig bare rundt og kigger her i lidt butikker. Meget stille og roligt og hyggeligt. Hov, fik du lige fat i hendes arm? Hov. Vi har lige sat os ned på noget, der hedder BIT. Det ligger lige hjemme. Jeg ved ikke, om I kan se skiltet der. Der var faktisk en af jer, der foreslog, at vi skulle spise nogle boller herfra, tror jeg, I skrev. De har også nogle mega lækre kanelsnore og pistachesnore og sådan noget. Det kunne godt være, at vi skulle prøve at se bagefter med en kop kaffe. Men nu har jeg altså lige bestilt nogle sandwich og lidt sodavand. Vi er så tørstige. Så nu holder vi altså lige en lille frokostpause. Klokken den er også ved at være. Den er 12.01 faktisk. Jeg er lige gået ind i Kinesa K, og jeg har lige fundet nogle rimelig nice items. Så jeg glæder mig så meget lige til at prøve, og jeg håber, det passer. Det er lidt forskellige jeans, og så den her virkelig flotte top, som jeg så Louise Madsen, hun lagde op. Simpelthen så fint, så den bliver også lige nødt til at prøve. Den var kun i størrelse extra small, i medium og extra large, så jeg håber, jeg kan passe den her medium. Okay, nu har jeg altså lige fået toppen på, og den er som sagt i en størrelse medium. Jeg synes, den er så mega flot. Men jeg tror, at den er sådan måske lidt for stor. Altså, der er lidt plads her i siden, og den er også lidt... løs her fortil, det ser lidt skørt ud. Så måske den skulle have været en small. Jeg tror lige, jeg søger på Kinesa K's hjemmeside og ser, om jeg kan finde en small derinde. Det kan være, at jeg køber den online i stedet for. Men jeg er ret vild med den her. Og så måske lige med et par jeans. Jeg skal i hvert fald lige prøve dem her. De var så flotte. Der var en medarbejder, han der havde dem på. Så dem skal jeg altså også lige prøve. Så er jeg altså lige hoppet i hele outfittet. Og bukserne her, de er lidt lange til mig, selvom jeg er 1,72 høj. Men overvej lidt, om jeg måske bare sådan kan klippe noget af dem af dernede. Det kunne jeg altså virkelig godt overveje, fordi de er simpelthen så mega cool, og især sammen med den her. Endelig er vi tilbage på hotelværelset. Vi er vist alle sammen ret trætte, tror jeg. Men vi har lige været inde ved sådan en lille bager noget og købe lidt eftermiddagsmad. Vi har købt en glødesbold, en lille muffin, og så har vi også købt en kanelsnore. Jeg tænker lige, at vi skal have lidt at spise nu her, lige sådan være lidt her på hotellet. Og så skal vi sådan set til at køre hjem til min storebror og hans familie nu her bagefter. Så det er lige vores planer. Klokken den er 13.56. Jeg vil have mine sko af, og så skal jeg lige slappe en lille smule af. Lægger du lige tilbage? Vil du bede om lidt vand? Vil du have noget mere brød? Du hopper. Fik du øje på kameraet? Ja. Der var mere brød til dig. Her, så kan du stikke fanden ned i. Sådan der. Hvad laver far? Jeg har lige købt
den her jakke i dag, og jeg ved ikke sådan helt, hvad jeg skal tænke. Jeg var også lidt i tvivl om den. Den er sådan lidt stor i det, men den er altså i størrelse small. Den er inden for Big Buck. Den var på tilbud og sat ned, så jeg har givet sådan noget, hvad der svarer til 100 danske kroner, så det er jo nærmest ingenting. Og det var altså også derfor, jeg lige tænkte, at jeg vil lige teste af med det her sådan kviltede. Er det det, man kalder det her? Den er også lidt tyndere, den her jakke, end min Ganni-vinterjakke har med, fordi jeg synes simpelthen, det har været så varmt nu her, hvor jeg har rent og shoppet, men udenfor er det jo ret koldt. Men nu skal vi altså ikke være så meget mere ude i dag, så jeg tænkte, at så kunne jeg lige tage min nye jakke her på. Og så skal vi sådan set også til at afsted ud af døren. Vi skal jo som sagt hjem til min storebror. Sagen er jo simpelthen den, at hans datter og Alma har fødselsdag her om en måneds tid. Så vi har simpelthen taget fødselsdagsgaver med til hendes kusine, og de har også en gave til Alma, ved jeg. Får de lige lidt fødselsdagsgaver nu, hvor vi alligevel er her, fordi vi når jo ikke lige at se hinanden til den tid i hvert fald. Det er simpelthen det, vi har med lige her. Der er en lille gave der, og så er der simpelthen den her. Det er sådan en tunnel-ting, hun kan lege igennem. Ellers så har vi lige lidt gaver med fra min mor også. I ved, det er bare sådan nogle bare fordi gaver. Og så har vi taget en pakke ostehaps med til Linnea. Det er min ældste niece, fordi man kan åbenbart ikke få ostehaps her i Norge. Så det er altså taget med til hende. Og jeg tror sådan set, at det var det. Og så vil vi sådan set til at komme afsted.